Ja. Førhen, vi beder for John, vi beder om, at du giver ham inspiration og veltalenhed, så han kan tale godt til os i aften, og vi åbner vores hjerter for dit ord til os. Så vi beder dig om, at du bare giver os noget nyt med hjem fra i aften. Amen. Ja, tak for invitationen til at være sammen med jer her i Odder på Plus Oase stævnet. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til og set frem til at være med den her aften. Og jeg har jo så lige nået at hilse på nogle få stykker her, og kan høre, at I jo allerede har, det er ikke allerede, for I har været der hele ugen jo, men at I i hvert fald har haft en hel masse gode oplevelser, at I har mødt Gud. Han har gjort noget blandt jer i løbet af ugen, og det er rigtig dejligt at høre. Og så er det jo så det sidste aftenmøde i aften. Men må ikke det er sådan? Må ikke Gud er sådan? Det tror jeg, han er. At uanset hvor meget vi får fra ham, så har han altid noget mere på sit himmelske lager, som han ønsker at dele med os. Amen. Så jeg tror, han også har noget til os her den sidste aften her. Ja, nu skal lige se, om vi har... Og hvis ikke vi har PowerPoint, så gør det heller ikke noget, men hvis den var der, så tager vi den med. Ja, hvad er et af vores tids allerstørste behov? Et af de største behov i tiden. Ved I, hvad det er? Det er håb. Der er så meget håbløshed i vores samfund, i vores verden, og også i vores land. Der er så meget håbløshed, som vi bliver præsenteret for, hver gang vi åbner for tv. Krigen i Ukraine, klimakrisen, coronakrisen, flygtninge, der er på vej, og ikke ved, hvor de skal lande henne, og så videre. Der er så meget håbløshed, og der er en hel verden, som kigger sig omkring for om muligt at få øje på et håb. Så det er et af vores tids allerstørste behov. Men hvad er så, nu kommer den gode nyhed her, hvad er så et af kristendommens allerstærkeste tegn? Jo, det er selvfølgelig, må jeg høre det? Det er håb. Vi har fået et håb, som Gud har betroet sin kirke, og som vi kan være med til at formidle ind i en verden, hvor der er så meget håbløshed. Og nu kan jeg godt nok næsten ikke se noget her, men kan I se mig? Hvad lyser her? Vi skal i hvert fald læse fra Romerbrevet 15 og vers 13. Det er godt, jeg kan huske det udenad. I Romerbrevet 15 og vers 13, der siger Paulus, håbets Gud, fylde jer med al glæde og fred i troen, så I må blive rige i håbet ved Helligåndens kraft. Håbets Gud, fylde jer med al glæde og fred i troen, så I må blive rige i håbet ved Helligåndens kraft. Vidste du, at den Gud, som vi samles omkring, at den Gud, som vi tror på, at han kaldes håbets Gud. Altså ind i en verden, hvor der er så meget fortvivlelse, hvor der er så meget håbløshed, der er der også en Gud, som Paulus her beskriver, som håbets Gud. Og det betyder, at Gud har et håb ind i enhver situation og ind i enhver tid. Og nu er jeg lige tegnet de store linjer med krigen og klimakriser og alt det der, vi hele tiden hører om. Men det kan også være, at du er her i aften med din livssituation. Og der skal du også bare vide, at ind i den, der er der også håb at finde, håb at gribe, håb at læne sig opad hos ham, som her kaldes for håbets Gud. Jeg vil i aften tale over temaet eller emnet håb for Danmark. For jeg tror, at Danmark har brug for håb. Og jeg tror, at vi som kirke, i al dens mangfoldighed, uanset om vi hedder Oase eller nogle andre navne, hvad vi nu hedder, der hvor vi går i kirke i det daglige, så har kirken i Danmark, i al dens forskellighed og mangfoldighed, har den brug for at opdage, hvad det er for et håb, Gud rent faktisk har givet os. At være bærer af, at formidle, at forvalte.
Og det gør jeg ud fra den vinkel, at der findes at landets håb, når jeg taler om håb for Danmark, så tror jeg på, at landets håb, nationens håb, findes i kirken. Det findes i Jesu Kristi kirke. Men spørgsmålet er, hvordan betragter vi vores kirke? Hvordan betragter du den kirke, du er en del af? Betragter du den som et beskyttelsesrum, du løber ind i, og sammen med de andre fra din menighed, så lukker man sig inde der i beskyttelsesrummet, for ligesom at undgå at blive ramt alt for meget af håbløshed fra samfundet. Er det sådan, du ser på kirken? Eller betragter du kirken som en base, hvorfra håbet det kan flyde ud i samfundet og være med til at bringe forvandling der, hvor der er håbløshed? Jeg vil gerne vælge det sidste. Jeg vil gerne se kirken som en base for håb ind i et samfund, der har brug for håb. Og derfor har jeg skrevet den her bog, der hedder Håb for din by. Jeg ved ikke, hvordan din kirke, din lokale menighed derhjemme er, men jeg ved, at Gud har lagt håbet ned i menigheden, uanset hvad der er menighedens situation. Og det betyder, at der er håb for kirken. Nogle gange så kommer vi næsten dertil også, hvor vi begynder at stille spørgsmålstegn ved, om der er håb for kirken. Jamen det er der. Der er håb for Jesu Kristi kirke i vores land. Ja, Jesus har til og med sagt, at dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Der er håb for kirken. Og er der håb for kirken, så er der også håb for landet. Fordi vi er i landet med et særligt formål, med en særlig opgave. Men jeg tror, at vi som kirke nogle gange har brug for at genopdage, hvad det er for et håb, Gud har lagt ned i os. Og når vi får øje på det, når vi genopdager det, så kan kirken blive en håbets røst ind i vores nation og ind i mange forskellige situationer, hvor det måske er håbløshed. Men det starter med, det begynder med, at vi griber det, som Paulus skrev her, at vi lader os fylde af håbets Gud. Og vi lader os fylde af den glæde og den fred, som han lægger ned i os, så vi bliver rige i troen ved Helligåndens kraft. Og jer, der sådan har jeres rødder i Dansk Oase, og i Oasebevægelsen, I kan jo næsten høre, kan I ikke høre noget her, der ligner det, som ligesom også er sådan den overordnede sætning, som jeg har forstået fra jeres bibelcamping, liv og kraft ved Helligånden. Liv og kraft ved Helligånden. Liv i kirken. Og kraft til at bringe håbet ud i samfundet. Men det begynder med, at vi fyldes af Guds ånd. Med al glæde og fred i troen. Og hvordan står det til med troen i kirken i Danmark? Hvordan står det til med troen i din kirke? Og hvordan står det til med troen i dit liv? Hvordan står det egentlig til med troen? Jo, som jeg ser det, så tænker jeg, at troen på Gud, den fejler ikke noget. Den har vi. Den bærer vi med os. Troen på, at Gud er vores Herre, Gud er vores frelser, og alt det gode, han gør for os. Troen på Gud fejler ikke noget. Men, hvad med troen til Gud? For en ting er at tro på Gud, og rette fokus mod det, han har gjort for os en gang i fortiden. Men en anden ting er at have tro til Gud for i dag og for fremtiden. Har vi tro til Gud for hans muligheder? Har vi tro til Gud for, at han er en stor og mægtig Gud, også i vores land? En Gud, som formår at gøre noget, vi måske slet ikke har set endnu. Hvor han bliver æret, hvor hans herlighed fylder landet, som vi sang om i nogle af sangene her. Håbets røst taler tro. Danmark har brug for en kirke, som er troens folk. Et folk, der er ét i ham. Et folk, der er forenet i ham. Et folk, der beder for landet. Fordi vi tror, at Gud kan gøre noget nyt, og noget stort, og noget mægtigt, som svar på folkets bøn. Der hvor sådan et folk findes, der er der håb for kirken. Der er der håb for byen.
Og når det findes i by efter by, så er der håb for landet. Og sådan er det jo. Jesu Kristi kirke findes jo i by efter by, ud over hele vores land. Men det handler om, at vi må få det her møde med håbets Gud. Og jeg ved ikke, hvorfor du er kommet her i aften. Måske er du her, fordi at du har været her hele ugen, og du går til alle møderne. Men det kan også være, at du er her i aften. Fordi Gud virkelig vil noget særligt med dig i aften. Fordi han vil møde dig som den håbets Gud, han er. For dig. For din situation. For din hjemmemenighed. Det er jo fantastisk at være på stævne. Henrik sagde, at det er himmelsk. Men i morgen, så kommer hverdagen. Så er man hjemme. I det daglige, i det vante. Men der er håb, venner. Der er håb. Også der, hvor du er. Ja. Men så vil jeg gerne rejse spørgsmålet. Når vi nu taler om håb for Danmark. Håb for din by og håb for Danmark. Nu skal jeg lige se, om det her det virker. Ellers så må du godt lige trykke over på den næste slide. Og der rejser vi spørgsmålet. Ja, og så det næste igen, det var Romerbrevet 15. En mere, og så en mere, så kommer den her. Der har landet, har Danmark brug for håb. Altså, det er jo let at se, at Ukraine har brug for håb. Det er jo let at se, at alle de der mennesker, der er på flugt, og de der forfærdelige historier, vi hører om dem, der drukner i Middelhavet og så videre, de har brug for håb. Men hvad med Danmark? Har Danmark brug for håb? Ja, altså... På nogle måder, så er det jo et fantastisk land, vi lever i. Det er faktisk på rigtig mange måder. Men der er en hernede, der siger, at der er stort brug for håb. Og det er der. For det første, hvis vi tager det sådan fra den, ja, skal vi sige, fra evangeliets synsvinkel. Lad os tage den vinkel først. Så er det jo sådan, at alle mennesker har brug for Jesus Kristus. Og Paulus siger i Efeserbrevet, der taler han til menigheden i Efesus om situationen, før de lærte Jesus at kende, og der sagde han, der var I uden håb og uden Gud i verden. Så alle de mennesker, som endnu ikke kender Jesus, de har brug for det håb, som evangeliet er. Håbet om frelse, håbet om det evige liv. Alle har brug for håb. Og så er der nogen, som er i situationer, som gør, at de på en særlig måde har brug for håb. Mennesker for hvem livet er gået i stykker. Mennesker, som måske oplever forskellige former for misbrug og smerte af forskellige slags. Mennesker, der er fanget i noget, som de ikke skulle være fanget af. Der er brug for håb. Der er så mange mennesker, lige rundt omkring os, der hvor vi er, som har brug for det håb, som Gud allerede har givet os. Og hvis du trykker en gang mere på PowerPoint, så vil jeg sige, at landets håb, det findes i kirken. Amen. Det findes i kirken. Og derfor kalder Gud på kirken i Danmark. Jeg tror, han kalder på os i den her tid. Han kalder os til at være et troens folk, der løfter vores land i forbøn. I bøn om, at hans rige det må komme. I bøn om, at hans rige det må bryde igennem. I bøn om, at mange mennesker, som mangler håbet, må få lov at lære ham at kende. I bøn om vækkelse i det vores land. Og jeg tror også, at vi er i en tid, hvor dette troens folk vil være kendetegnet ved, at det er et folk, som Gud samler på tværs af hele sin kirke med alle de forskellige navne og historie og dogmatik og alt det, vi har lagt ind i. Gud samler sit folk til enhed i den her tid. Han samler os til enhed, til at ikke bare sådan teologisk at vide, at vi er ét, men til enhed i praksis. Til at vandre sammen, til at bede sammen, til at tjene sammen for vores lands skyld. I bogen, som jeg har skrevet, der har vi oplevet rigtig meget af enhed i Aalborg. Jeg blev selv præst i Aalborg og kom ind i en situation. Aalborg er jo en stor by med mange menigheder. Mange folkekirkesogne og alt hvad der findes af frikirker, tror jeg næsten, også er i Aalborg. Og på det tidspunkt, så var det faktisk rigtig meget splittelse, i hvert fald mellem præsterne. Og hvis præsterne ikke kan være i stue sammen, så kommer menighederne i hvert fald heller ikke i stue sammen.
Og på et tidspunkt så oplevede jeg bare, at Gud lagde ned i mig, at jeg skulle prøve at samle de her præster. På tværs af al den splittethed, at samle dem til en fælles bøn for vores by. Jeg tror virkelig, det var noget, Gud gav mig, at hvad er det, vi kan være sammen om? Vi må kunne være sammen om at bede for byen. For uanset om man har forskellige teologi, eller forskellige musikstil, eller gudstjenestestil, eller alt muligt forskelligt, så må det være noget, man har til fælles, nemlig et hjerte for byen. Og jeg inviterede alle mulige præster til sådan et møde i den kirke, jeg var præst i Betaniakirken i Aalborg. Det er mange år siden, det var helt tilbage i 2001. Og jeg var jo selv med i en af præstegrupperne, for der var flere forskellige, som ikke sådan mødtes med hinanden. Men så skete der det, at pludselig så kom folk fra de forskellige grupper, så sad vi pludselig sammen. Og i stedet for at diskutere teologi, og hvem har nu ret i hvad, så fik vi fokus på det, som Bibelen kalder høstmarken, det vil sige byen. Og så bad vi for byen. Og så begyndte vi at mødes en gang om måneden. Og når man beder sammen, så smelter man sammen. Og efter nogle år, så begyndte vi at bede oftere. Så begyndte vi at bede sammen en gang om ugen. Og så begyndte vi at kalde menighederne sammen, så det blev fælles bøn for menighederne. Og det er jo mange år siden det her. Men stadigvæk nu i 2023, så mødes præster i Aalborg hver eneste uge og beder for byen. Og noget af det, vi har oplevet undervejs, det er, og den opmuntring vil jeg gerne give med dig hjem i dag. Når vi beder sammen, så gør Gud mere, end det vi beder. Altså, Gud er jo bare fantastisk. Gud lader sig ikke stoppe af, hvad vi har fantasi til at bede om. Det er heller ikke altid, jeg ved godt, det er jo ikke altid, at han lige gør det, vi beder. Det må vi også have med. Sådan er det jo ikke altid. Men nogle gange, så åbner han nogle døre, som vi overhovedet ikke har drømt om. Jeg sad på mit kontor i kirken en dag, for mange år siden, efter vi havde fået gang i det her bøn, mellem præsterne. Og pludselig en dag, så ringer telefonen, og personen i den anden ende præsenterer sig som en journalist fra Danmarks Radio, fra P4 Nordjylland. Og han siger, at jeg har hørt, at der i Aalborg er præster, der beder sammen, og det synes jeg godt nok er meget specielt. Ja, det kan det egentlig godt være. Jeg har egentlig ikke tænkt over, at det var så specielt. Men så siger han, og derfor så ringer jeg for at spørge, om jeg må komme til sådan et bedemøde, for jeg vil nemlig gerne sende direkte række fra bedemødet. Og jeg tænkte, det kan man jo ikke. Hvordan i alverden skulle det foregå, men så spurgte han lidt efter, hvad det var, der foregik, og jeg fortalte lidt om det, og hvad vi bad for, og vi bad for forskellige behov i byen, og sådan nogle ting der. Og så tror jeg simpelthen, at Gud han tog over, fordi det endte jo med, at jeg sagde, ja, det må du gerne. Du må gerne komme og sende direkte radio fra et bedemøde. Og da telefonsamtalen var færdig, så tænkte jeg, hvad var det lige, jeg fik sagt ja til? Hvad gør jeg? Hvad gør jeg, når jeg nu på fredag møder de andre præster og fortæller dem, at fredagen efter, så kommer Danmarks Radio og skal være med til bedemødet? Men de kom. Og lad mig sige det på den måde, at det var mit indtryk, at den journalist, der kom og skulle sende fra det her bedemøde, at han nok ikke rigtig vidste, hvad et bedemøde var for noget. Det var sådan mit indtryk fra dialogen. Men jeg prøvede at forklare ham, han spurgte, hvad har været emnet for dagens bøn? Jamen, vi har bedt for mange ting. Hvem har bedt dagens bøn? Jamen, det har vi alle sammen. Nogle af os har måske bedt flere gange. Man sidder sådan lidt i en cirkel, og så beder man, og så er der en anden, der beder. Og efterhånden så gik det op for ham, at vi bad for forskellige ting i byen, og så siger han, har I bedt om, at bandekrigen ikke kommer til Aalborg? Så siger han, nej, det har vi godt nok ikke, men det kan vi jo gøre nu så, siger jeg. Og historien var, at det var på et tidspunkt, hvor bandekrigen fra København, der var bandekrig i København, og det havde spredt sig til Odense og til Aarhus. Og så var frygten jo, at næste store by, det var Aalborg. Og så er der radioavis kl. 9, og så kl. 9.03, så blev der sendt direkte radio fra præsternes bedemøde. Og det foregik på den måde, at jeg og så en præst fra Folkekirken, vi blev interviewet, og de andre præster, de sad bagved. Og så siger den her journalist, der står her med, og så præsenterer han de her to præster, og så siger han, og bag dem så sidder de andre præster og beder om, at bandekrigen ikke kommer til Aalborg. Okay,
Så vidste hele Nordjylland det, hvis ellers de havde åbent radio den morgen. Man kan ikke regne ud, hvad der skete ude i kirkerne i den kommende tid. Der blev bedt om, at bandekrigen ikke skulle komme til Aalborg. Selvfølgelig. Vi har ikke selv fået den idé. Og er det ikke mange gange sådan, at vi beder, åh Gud velsign nu det, vi har planlagt. Det vi har planlagt. Velsign nu vores møde i aften. Og det skal vi også bede om. Men Gud har nogle større planer. Så vi begyndte at bede om fred i gaderne i Aalborg. Og på et tidspunkt så kom, efter der gik nok nogle måneder, så kom Nordjyllands politi på tv-skærmen i TV Nord. Og blev interviewet om den her bandekrig, der rasede i de store byer. Og så sagde Nordjyllands politi, her i Aalborg, der har vi alle de samme bander, som de har i alle de store byer. Men her sker der ikke noget, her er der ro. Gæt om der var nogen ude i kirkerne, der blev inspireret til at bede om flere ting. Men jeg tror, at der lå en velsignelse i, at vi bad sammen på tværs af de kirkeskel, vi har skabt. Og det var en åndens enhed. Og så var der et fælles fokus på bøn. Og nogle måneder senere, så skete der faktisk det, at nyhederne, overskrifterne i avisen, pludselig var, at Europakommissionen havde lavet en undersøgelse, som viste, at blandt store byer i hele Europa, som viste, at Aalborg på det tidspunkt, jeg er ikke sikker på, det holder i dag, men på det tidspunkt, var Europas fredeligste by. Hvad tror I, det gjorde ind i kirken, som havde bedt om fred i gaderne? Det gav da inspiration til at bede om alt muligt andet også. Så min opmuntring i aften, det er, at lad os rejse os som et troens folk, der er fyldt af forventning til ham, som er håbets Gud, fordi han formår at gøre noget og gøre langt mere, end det vi egentlig lige har forestillet os. Han kan åbne døre, som vi slet ikke havde tænkt på. Det har vi oplevet på mange forskellige måder. Noget af det kan du læse om i den her bog, hvis du har lyst til det. Jeg vil bare lige sådan hurtigt fortælle, at på et tidspunkt så tænkte vi, vi burde jo egentlig fortælle vores borgmester, at vi beder for byen, og vi beder for byrådet, og vi beder for borgmesteren. Så det førte til, at jeg fik en aftale, og jeg og en anden frikirkepræst, vi var så oppe ved borgmesteren og fortalte ham, at vi beder for byen. Præsterne beder for byen. Hans sekretær havde givet 15 minutter, og det var fint nok. Men der gik en time, før vi kom ud derfra. For da vi sad derinde, så havde han så mange spørgsmål. Hvad hedder præsten hen i den kirke? Hvad sker der i den kirke? Hvad gør den kirke? Og der sad vi som to præster fra to forskellige kirker og fortalte om 10 eller 12, 14 andre kirker i byen. Det var bare fantastisk. Og sådan helt spontant, uden vi havde tænkt over det, så siger vi til ham, er der et eller andet sted i byen, hvor vi måske kunne mødes en gang på et eller andet tidspunkt for at bede for byen? Sådan et eller andet neutralt sted. Og så siger han, I kan få et lokale i Rådhuset. Nå, hvornår kan vi det? Han sagde faktisk, at I kan få et lokale i byens rum. Og vi sagde, byens rum, hvad er det for noget? Der var ingen af os, der vidste, hvad det var for noget. Det var så et lokale inde i Rådhuset, der hedder byens rum. Og sagde han, det kan I få på fredag. Allerede på fredag, sagde vi. Vi bad dem sammen fredag morgen. Det havde vi fortalt ham. Ja, ja, så kan I bare have det hver fredag fremover. Det var i 2000, nu skal jeg lige se, om jeg husker rigtigt. Det var i 2010. Og hver fredag, stadigvæk, i 2023, så blev det låst op til et lokale i Rådhuset, hvor præster fra Aalborg mødes og beder for byen. Og det lokale, eller det rådhus, vi beder i, det er så det gamle rådhus, men det lærte borgmesteren også, det ville han ikke have, vi kaldte det. Det hedder det i folkemunde. Det hedder rådhuset, sagde han. Men det er fordi, man i 1920 eller et eller andet har bygget en administrationsbygning, som er en anden bygning. Men at det så er det tidligere, det oprindelige rådhus fra 1767, det betyder, at det i dag er en ceremonibygning. Så det er der, det viste sig så, at vi fik ikke byens rum, men vi fik et rum, der hedder Venskabsbystuen. Det er der, hvor byen tager imod alle officielle gæster. De kongelige, hvis de er i Aalborg, så bliver de taget imod af borgmesteren i Venskabsbystuen. Hvis der kommer nogen fra andre venskabsbyer i andre lande, så bliver de taget imod der. I det lokale, der beder vi for byen. Wow.
Og da vi rykkede ind der første gang i 2010, den 9. april, så var det en af folkekirkepræsterne, og det var mig, der ligesom ledte det der netværk, jeg var frikirkepræst, og så var det en af folkekirkepræsterne, der sagde, har du lavet et ritual for indvielse? Nej, det havde jeg godt nok ikke. Det er vi ikke så gode til, også frikirkefolk, der har vi noget, vi skal have lært. Så sagde han, jamen jeg har lavet et, hvis ikke du havde et. Så sagde han, så tager du bare over. Og så sagde han, nu bøjer vi knæ her i rådhuset, og så indviger vi venskabsbystuen og byder Jesus velkommen som ven af byen. Ja. Men inden vi nåede derned, så sad vi jo der på borgmesterkontoret, og så sagde vi også til ham, hvis der engang skulle være et eller andet, du tænker, du gerne vil have, vi skal bede for, så er du velkommen til at henvende os. Og hvor stor tro i vores tro var, den var så lille, at vi tænkte, nu har vi i hvert fald sagt det, nu har vi ligesom gjort det, vi skal, og så hører vi nok ikke mere fra ham. Men er det ikke mange gange, det er sådan, vi tænker? Vi tænker simpelthen for småt, venner. For hvad skete der? Der skete det, at han svarede disse prompte, som det, vi spurgte om et lokale, så sagde han, så kan I bede for de svage i byen. Så sagde vi, det gør vi allerede. Så sagde han, så kan I bede om en lægeuddannelse, kommer til Aalborg. Og så var vi jo nogle venlige præster, der sagde, ja, det skal vi nok. Men vi havde jo aldrig tænkt på, at vi skulle bede om, at Aalborg skulle få en lægeuddannelse. Altså ude på universitetet. Og det viste sig jo, at det var sådan en stor politisk sag på det tidspunkt. Så det var en kamp om, at man skulle lave flere uddannelsespladser på medicinstudiet i Aarhus, som nogle eksperter mente, man skulle. Eller om man skulle starte en ny uddannelse på Aalborg Universitet, som ikke i forvejen havde en lægeuddannelse. Og du er klart, borgmesteren ville jo gerne det sidste, for det giver også arbejdspladser i byen. Og da vi gik derfra, så sagde vi til hinanden, os to, der var der, vi blev nødt til at sprede det som et bedeemne ude i byen, eller ude i kirkerne, at vi skal bede om, at Aalborg får en lægeuddannelse, og sådan noget havde vi aldrig bedt om før. Men det blev der bedt om. Det var mens Lars Løkke Rasmussen var statsminister, og så kommer der en eller anden dag, hvor han har sit pressemøde, og hvor han som statsminister meddelte bøndesvaret, at regeringen havde besluttet, han vidste jo ikke, at han meddelte bøndesvaret, men sådan opfattede vi det jo, at regeringen har besluttet, at Aalborg skal have en lægeuddannelse. Så tænkte jeg, der var jo gået noget tid med alle de der eksperter og politisk debat, og jeg ved ikke, hvor lang tid der var gået, men tænkte, nu tror jeg altså lige, det er tid til at minde borgmesteren om, at vi har lovet at bede om det her. Så jeg gik ned og købte en buket blomster, så gik jeg ned og afleverede den på borgmesterkontoret, og så havde jeg selvfølgelig skrevet et kort, og så stod der, vi ønsker borgmesteren og byen tillykke med lægeuddannelsen, Gud hører bøn, kærlig hilsen fra præstenetværket. Ja. Min opmuntring til jer i aften, det er, vi har en Gud, der er håbets Gud. Og han vil fylde os med glæde og fred i tro, så vi bliver rige i håbet ved Helligåndens kraft. Og han kalder os sammen som et troens folk i landet til at vandre i enhed. Jeg tror ikke, at det betyder, at vi skal sådan organisatorisk slå os sammen, men vandre i en åndelig enhed. Vær bevidst om, at vi er et folk. Og sammen søge ham for vores land. Landets håb findes nemlig i kirken. I november måned 2019, der var jeg på det, der hedder Frikirkenets lederkonference. Og så var der inviteret en kendt dansk prisvindende forfatter, som også har fået en tro på Jesus. Og hun blev interviewet fredag eftermiddag. Og så oplevede hun, det var godt at være der, så hun besluttede sig for at blive der, indtil det sluttede lørdag ved middagstid. Og lørdag formiddag kommer jeg tilfældigvis til at sidde ved siden af hende. Og da lovsangen den bruser, så fik jeg den tanke, Gud sagde til mig, du skal give hende din bog. Og så der blev en pause, så sagde jeg til hende, jeg har faktisk også skrevet en bog, hun har skrevet mange bøger. Så sagde jeg til hende, jeg har også skrevet en bog, det går nok ikke nogen roman, ligesom dem du skriver. Men jeg vil gerne give dig et eksemplar, hvis du har lyst til at læse det. Jamen, det vil hun gerne. Hun hedder Anne Katrine Rignitsky. Der er sikkert nogen af jer, der kender hende. Og hun fik min bog. Og hun læste den her bog. Og så mødte jeg hende en tid senere, i en anden sammenhæng. Og så sagde hun, har du en bog? Har du en bøger med i dag?
Jamen, jeg havde godt nok nogen ude i bilen. Så siger hun, jeg vil gerne lige have en bog mere. Og så skal du signere det til vedkommende, fordi det er en, jeg skal give gave, sagde hun. Jamen, det skulle jeg jo nok, at gå ud og hente den her bog, kommer ind med den, og siger, hvem skal jeg signere den til? Nu må du godt sætte tryk på den her powerpoint en gang til. Og så siger hun, det er til dronningen. Og jeg bliver så lige lidt undrende og siger, er det til dronningen? Man kan jo ikke skrive kære Margrethe. Altså, man skal lige tænke sig om, hvad er det lige, man skriver? Men så må jeg skrive en hilsen i den her bog til dronning Margrethe. Det var i februar måned 2020. I marts måned 2020, der kommer coronakrisen. I mellemtiden havde jeg modtaget et lille brev fra Amalienborg, hvor dronningen takker for bogen og skriver, at jeg blev rørt. Og så hende, jeg ved ikke om det var i marts eller april, hvornår det var, hvor hun pludselig går på tv med sådan en ekstra udsendelse ind i coronakrisen. Og så siger hun de her ord, lad os sammen skabe nyt håb i en svær tid. Ja. Gud, han åbner nogle døre, som vi ikke har forestillet os. Hvis bare vi placerer os der, og vi er villige til at lade os bruge af ham. Et sidste klik på powerpointen dernede. Kirkens håb, som kan forandre vores nation, det er Guds nærvær. Det er det, der er håbet. Det er det, der kan forandre. Og jeg synes, det er et fantastisk ord her i Zakarias' bog, som jeg gerne vil slutte med at dele med jer, fra kapitel 8 og vers 23. I de dage skal 10 mænd fra alverdens folk gribe fat i en judæers kappefli og sige, vi vil følges med jer, for vi har hørt, at Gud er hos jer. Wow! Nu er det jo sådan en profetisk beskrivelse af noget, der handler om Jerusalem. Det er et kapitel, hvor der i, eller i hvert fald afsnittet her, har som overskrift, faste forvandles til fest. Og så står der om de her 10 mænd, som kommer fra alle mulige nationer, fra alverdens folkeslag. De går hen og griber fat i en judæers kappefli, fordi de har hørt, at Gud er hos dem, og derfor vil vi følges med dig, som har Guds nærvær. Det er det, der er pointen her i Zakarias' bog her, kapitel 8, vers 23. Tænk sig, hvis det samme kunne siges, eller det samme kunne ske i Danmark, for Jesu Kristi kirke. Tænk sig, hvis det ville ske, at mennesker ville opsøge os, fordi de har hørt, at Gud er der. Og at der, hvor du går hen, der møder vi, der har vi hørt, at der er nogen, der møder Gud, så nu vil vi gerne følges med dig, så vi også kan møde Gud. Det her, det tror jeg på, er det, der kan forvandle vores nation. Oplevelsen af, at Gud er nær. At Gud er nær. Og så kan vi prøve alt muligt som kirke, og jeg går også ind for, at vi skal være kreative, og vi skal være aktive. Det er slet ikke det. Men det bedste, vi har, det er ikke det, vi kan finde på. Det er, at Gud er til stede lige midt i blandt os. Og må det blive en stærkere og stærkere erfaring for os, fordi så kan det også blive en erfaring for andre mennesker. Og jeg tror, det også handler om, at vi søger Gud. Vi kan jo godt komme sammen og tale om Gud. Vi kan også godt komme sammen og søge om Gud. Men der sker noget, når vi virkelig søger Gud. Når vi byder ham velkommen midt i blandt os. Ikke fordi han ikke allerede er her, for det er han jo. Men det er ikke altid, vi oplever det. Hvorfor er det, vi ikke altid oplever det? Måske fordi vi er optaget af så meget andet. Måske fordi vi har fokus på alt muligt andet. Men når vi begynder sammen at søge Guds ansigt, at søge Guds nærvær, så vil hans nærvær også blive mærkbart. Og når hans nærvær bliver mærkbart, så sker der noget. Så gør Gud noget. Så møder mennesker Gud. Så bliver håbet omsat
til noget konkret og noget virkeligt. Nu skal jeg runde af her og sige, at selvom det er med nogle andre ord end dem fra Zakarias' bog, så er det jo på en måde det samme, vi læser i evangelierne om Jesus. Folk flokkedes om ham. Det rygtes, hvor han var henne. Hvorfor? Fordi han bar Guds nærvær. Han bar faderens nærvær. Han bar Helligåndens kraft. Så der, hvor han kom, så skete der noget. Så rygtet om Jesus løb alle mulige steder hen. Og folk løb derhen, hvor han var. I dag, så er det kirken, der er Jesu repræsentant på jorden. I dag er det os, der skal fyldes af Guds Helligånd og bære Helligåndens kraft med os. I dag er det os, der skal pege på faderen og være faderens repræsentant i landet og pege på sønnen, på Jesus, på frelseren. Tænk så, hvis vi kunne byde Jesus velkommen, og vi kan. Vi kan byde ham velkommen. I by efter by og i vores land. Om et halvt år, venner. Jeg ved godt, I ikke har lyst til at blive mindet om det lige nu, men alligevel. Det kommer lige til mig. Om et halvt år, så er det jul. Ja, det er det. Men vi skal lige have en god sommer først. Og så synger vi, gør døren høj, gør porten vid, den ærens konge kommer hed. Det er et citat fra salme 24. Gør døren høj. Altså det er noget med, vi skal gøre døren høj. Vi skal lukke porten op, så ærens konge kan drage ind med sit nærvær og med sin forvandlende kraft. Det er længes efter, at vi får lov at opleve noget mere af, at vi sammen som Guds folk i landet kan byde ham velkommen. Og hvad sker der så? Hvad er det, der sker, når Jesus han bliver nærværende? Jo, der sker jo så det, at den gamle Esajas' profeti, altså, nu tænker jeg på Esajas 61, som Jesus gik ind og citerede i Nazarets synagoge, og som vi har i Lukas kapitel 4, og Jesus sagde, at disse ord er blevet opfyldt. Der sker det, at så opfylder han dem igen og igen. For håbet, ja, tænker du måske, har læst det her fra Lukas 4, eller skal du gå hjem og læse det bagefter. Håbet bringer gode nyheder til de fattige. Håbet bringer lægedom til dem, hvis hjerte er knust. Håbet bliver en proklamation af frigivelse for fanger og løsladelse for lænkede. Håbet bringer et nådeår fra Herren. En nådetid. Mon ikke en nådetid er det samme som en vækkelsestid. En tid, hvor mennesker griber Guds nåde. Håbet bringer genoprettelse og genopbyggelse af det, der gik i stykker. Og hør her, håbets navn er Jesus Kristus. Håbets navn er Jesus. Det er ham, der gør det. Men det begynder i hans kirke. Og det kan ske i dag. Der kan begynde noget i dag. I dit liv. I vores fællesskab her i aften. I de kirker, vi repræsenterer ud over landet. I aften, så kan du blive genflammet, genopflammet i håbet. På det, som du måske har kæmpet med længe. Gud er her for at give dig håb. Og i aften, så kan vi sammen blive genopflammet i håbet for Jesu Kristi kirke i vores land. Og sammen kan vi blive genopflammet i håbet for landet, for evangeliets virke i vores land. I aften, så kan vi bede, komme dit rige, ske din vilje, som den sker i himlen, således også her i vores land. Og det vil jeg gerne slutte med. Og måske vil du være med i den her bøn. Vi kunne sige det sammen to gange bagefter hinanden.
Komme dit rige, og ske din vilje, som den sker i himlen, således også i vores land. Komme dit rige, og ske din vilje, som den sker i himlen, således også i vores land. Herre, det beder vi om. Og Herre, vi beder om det ud fra en længsel efter mere af dit riges nærvær, af dit riges virkelighed, af evangeliets kraft, åbenbart i vores land, til frelse, til befrielse, til forvandling af mennesker og af miljøer rundt omkring, i by efter by, i hele vores land. Herre, vi beder om, at vi må gå herfra i aften med et stærkt håb, fornyet i håbet og i troen på, at vi vandrer med en levende Gud, og en stor Gud, og en mægtig Gud. Herre, vi beder dig, som et folk, som dit folk her i aften, som et folk, der repræsenterer mange forskellige kirker, men som er et i dig, så beder vi dig, Herre, forbarm dig over os. Forbarm dig over den enkelte af os. Opfrisk og forny os i vores tro. Og forbarm dig over vores kirke. Den kirke, som er din kirke i hele landet. Forbarm dig over vores land. Herre, det beder vi om. Så beder vi om, at du her ved afslutningen af mødet i aften må røre ved os her. På en særlig måde røre ved dem, som i aften vil række ud efter håbet. Hør vores bøn her i Jesu navn. Amen. Amen. Om lidt så vil der sikkert være noget mere sang og mulighed for forbøn, og det kan være, at Henrik også introducerer, hvordan det foregår. Men jeg vil bare gerne give den appel her i aften til dig, som måske på det personlige plan oplever, at det er noget, du kæmper med. Du har brug for at blive opfrisket i håbet. Så gå hen og lad dig blive bedt for af dem, der er forbedere. Det kan også være, at du oplever, at du skal tage et skridt ud i tro. Og måske gå frem og indvige dig til at på ny at være en bærer af det håb. Der, hvor du er. I dit hjem, i din by, i din kirke. Eller hvad det nu er, Gud ligger på dit hjerte. Han er her. Han er håbets Gud. Og han er mægtig. Og han kan møde dig også i aften.